Vi er blevet sendt afsted først, og vi synes selv, vi havde ret godt styr på det, men... Det havde vi ikke. Altså, vi kunne sgu ikke finde den første punkt, og vi er gået hen ad en lille sti, som ligger ved den store sti, og det er altså lige dernede. Skal vi gå tilbage? Jamen ellers skal vi bare prøve at finde det andet. Skal vi gå til point nummer 2? Det er det, jeg tænker. Okay, jamen så... Okay. Hvis vi lige tager en lille sti og følger den ud til, ud til vejen. Okay. Vores konkurrenter er dernede et sted. Ja. Det er ret vigtigt, at de er op der også, fordi jeg tror, at vi kan vinde det her løb over dem. Så spænder vi lige på det her træ. Så. Okay. Løb, jeg ser os! Nej! Hvor langt vi skal. Vi skal ned til, hvor der kommer en sti på venstre hånd, tror jeg. Venstre hånd, det er derovre. Og som I kan se, der er rigtig meget træ her. Skov. Det er en sti, der løber sammen med den. Vi er på denne her nu. Men man lige spørger mig til den røde pil, ikke? Vi er faktisk lige på højre side, så. Den røde pil viser nord. Ja, men vi skal syd. Vi går syd. Smart. Oh my god, Emma har fundet nummer 2 post. Ej, det er perfekt. Det er sådan en hakker. Skal jeg prøve sådan at smadre ind? Jamen det er fordi, den fylder ret meget jo. Så hvis nu vi laver dem herude ved siden af. Ja. Og så bare smadre. Skal jeg... Sådan. Yes! Sådan. Fuck, hvor er de gode, mand. Fuck, vi er så gode, mand. Vi er så gode. Okay, så er det off to par 3. Op til næste par. Det er sådan, at Emma hun er blevet for sygt god til taktik i det her Hunger Games, fordi at hvis I lige kigger på kortet her, så har vi nu valgt. Okay, man kan ikke se skid. Vi har valgt at skyde en igen. Ja, vi tager nemlig den her. Der. Så går vi op der. Så er det faktisk Det skal smart. Get in, Lord. Get in, Lord. Hvad tror du, der er? Der er græs i. Jeg kan se, at der er noget hø og noget græs, så jeg vil skyde på, at det er en hestebager. Okay, det der er det nu, ikke? Det er, at vi har fundet den fjerde post, og vores fjender, de er lige herovre. Ja, og den er gået i stykker. Den er gået i stykker. Så nu vil vi bare lige sige her. Prøv at høre her, lærer og fru lærer. Vi har altså været her, men den er gået i stykker. Ja. Prøv at se. Okay. Okay. Vi er nu på vej ud til 4. post. Jeg føler mig allerede som en vildmandskvinde. Jeg ligner også en. Vi har lige til det her. Ja, og vi har faktisk lige besluttet, at vi vil være lidt smarte. Og så tager vi post 5 før 4. Fordi så kan vi lige sådan der tage en omvej, eller sådan lige sådan lave en lille smartere. Taktiske. Så nu går vi 1 kilometer. Ja. Og så er vi der. Vi er nu gået ind i indhegningen. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske. Det kan være, der er køer og sådan noget. Altså Emma er sikker på, at der er en ko. Og det vil hun ikke være med til. Jeg kan se et indhegning derovre, det ligner sådan noget rodeo nu. Ja, det er næsten lige så slemt som elefanter, vil jeg gerne sige. Ah, Dem er jeg jo ikke så glad for, ved vi nok. men du må ikke begynde at græde. Nej. Ikke i dag. Så Der men, er en se den smukke natur. Er der en lort? What? Get in, Lord. Get in, Lord. Get in, Lord. Ej, dyr. Dyr. Hvad for et dyr, tror du? Det her, det er nogle rundpøller. Og hvis det havde været en ko med dårlig mave, så havde den have været flydende. Men det her, det er, hvad man kalder en krokasse. Nej, det er ikke. Det kunne også være en hestelort. Ingen ved det. Prøv at høre. Nu siger jeg lige noget, ikke? Det er ikke også, det er en hjortelort. Nej. Jo, det er en lort. Det er så meget. Ja, altså, jeg vil bare sige, at vi har fundet post 5, og det er mega nice. Se forresten den smukke natur, vi er ude i. Det er derfor, vi ser sådan lidt. Der er mere lort. Emma begiver sig ud. Fuck, der er meget lort her. Ja. Yes, det er 5'eren. Woohoo! Okay. Og Emma får et stempel.
five. Yes! Hip hip hurra! Vi har fundet post 4, det vil sige vores gearpost, fordi vi lige sprang etteren over. Og vi skal hen til ponyer lige om lidt, som vi kan se er Emma. Hun er lige på hernede. Altså jeg bare sige, det er ufattelig farligt terræn herude i. Men solen skinner med højt. Halla. Ej, jeg tror det. Ej, der er også lort i det, jeg tror. Ej, jeg synes, den er god. Er den ikke det? Tror jeg. Hvordan synes du, den er god? Ja, den er der. Den er godtaget. Lad os gå hen og kigge på ponyerne. Juhu! Til en port herover ud af den her indhegning. Og der er rigtig dybt lige her. Lige for 4 minutter siden blev vi enige om, at vi skulle tage den lige vej, fordi vi kunne ikke finde den låge. Men har vi fundet lågen. Og det her, det er altså for sygt. Vi satser. Let's do it. Altså, det er jo vanvittigt, det her. Vi har simpelthen fundet post nummer 6. Emma med sin plastiktaske. Det er så godt, det her. Så det vil altså sige, at det næste vi skal, det er, at vi skal finde post nummer 7. Og så skal vi lige ind og finde post nummer 1, fordi den sprang vi lige over. Bare lige for, fordi man gider ikke have de andre lige røv med. Sådan, så er det 7. post, vi har fundet. Vi har gået i noget lidt underligt terræn. Vi har gået langs en asfalteret vej, og så var der lige lidt forvirring med, hvor vi så skulle hen. Vi drejede lidt senere ned, men ved du hvad, det er lige meget, når man er så pissegod til at finde vej. Emma går i restetrav. Vi har gået meget restetrav, og det er sådan, at vi faktisk er nået til sidste post nu. Og vi har kun gået 1 time og 7 minutter, og vi fik altså 3 timer til den her opgave. Altså, det synes jeg personligt er... Vi kan se, Emma sidder der og knipper. Den her vej. Og vi skal den her vej. Er du sikker på det? Var det ikke den anden vej, vi skulle? Nå? Vi skal jo ned med post 1, jo. Nå. Nu skal vi finde 1'eren, og så er vi færdige. Nu skal vi over den her forhindring. Ja. Lad os se, hvordan Emma klarer det. Skill. Nå ja, altså, skal du lave en gætte dyr? Det var gætte dyr. Nå, okay. En hjort. Ja. Yes! Okay. Der er rigtig spændende nu, fordi vi har fundet sidste post. Og vi har lige set nogle af dem, som vi er op imod, der lige er løbet for os. Og jeg tror, vi kan vinde. Emma løber. Okay, vi er nu tilbage til startestedet, og det er sådan, at vi har været alle punkter igennem. Og hvad er klokken? Den er, altså vi har været ude i en time og 20 minutter. Det har det taget. Ja, så I skal finde ud af, om der er nogen, der slår. Ja. 1 time og 20 minutter. Ja, vi har vundet. Tak. Ja. Jeg fejler altid. Okay, og så er de 3 sidste grupper, som ikke kunne finde noget som helst. I får nogle gifler, værsgo. I må lige sige. Og Emma vil nu fremføre sig.